Godt, så vi vil vise en serie af øvelser med henblik på at varme rygsøjlen op og få aktiveret Pilates grundprincipperne. Og vi starter i den øvelse, der hedder hip roll, hvor Annette ligger neutralt. Så du tager en indånding, forbereder skulder og nakke, puster ud og ruller ryggen igennem imprintet og lænden fri af underlaget. Trækker vejret ind på toppen og puster ud, ruller ned igen. Ned igennem imprintet. Rigtig gerne find dit naturlige lændesvej i bunden og pust ud, rull op igen. Forestil dig ligesom du ruller en rygvirvel af gangen. Rigtig godt her. Yes, helt op, find dit naturlige indånding og pust ud, ruller ned. Kipper igennem imprintet. Vi tager lige en sidste. Egentlig kunne man også sætte tempoet op, så du puster ud og ruller helt op. Og så ruller du ned igen på indåndingen. Sådan vil man også kunne udvide den. Ruller ned, helt ned til et svej. Rigtig godt. Så skifter vi til spine twist, hvor du lægger armene ud til siden. Ja, benene op i tabletop, det er rigtigt. Og så finder vi det her imprint i lænden. Så twister du på din næste udånding, knæene til siden. Rigtig godt. Trækker op til midten, og så skal man ligesom tilbage igen til det her imprint og puster ud, twister modsat. Så når man twister, skal lænden slippe, det er den nødt til, og så skal man ligesom tilbage igen hver gang til imprintet. Ja, så øver vi os lidt i vandrette underben, så den der tabletop, der mærker man lige, at benene bliver vandrette, flot, og ud til siden. Yes. Og så kan du lande i midten næste gang, sænke et ben af gangen. Flot. Så skal vi have armene op over hovedet, stræk benene ud, og så laver vi det, der hedder en roll-up. Og den laver vi med flektion over ankler. Rigtig godt. Så du fanger brystkassen inde, puster ud, ruller hele vejen op og sidde. Flot. Skifter til dit neutrale svej på toppen og puster ud i en forryggen. Rigtig godt. Indånding igen til neutral og puster ud, ruller ned. Rigtig flot med en rygvirvel af gangen. Indånding i bunden, flot. Og puster ud, ruller op, kigger ind på navlen. Flot med skuldrene her også. Og rigtig gerne først skift til neutral på toppen og puste ud i en forbøjning. Ja, skal vi lige have dig ned i det her tempo igen, så du fortsætter bare ned. Og så når du kommer ned, så kan vi lige prøve at tage 2, hvor vi sætter tempoet op. Så nu skal vi prøve at se, om vi kan få dig direkte frem i en forbøjning på en udånding. Sæt lidt mere tempo på, pust ud helt op i en forbøjning. Mega flot, lang rygsøjle. Og så helt ned på en indånding, så kræver det lige lidt mere. Ruller, ruller, ruller. Kipper, flot. Tag en mere af dem, og så skal vi have dig til at lande på toppen. Så næste gang du er fremme, bliver oppe i din forbøjning. Så skal vi have dig op i neutral igen. Send armene ud til siden og send benene med. Og så laver vi et twist her siddende. Ja, rigtig godt. Så du puster ud, twister, modsatte arm kommer ud. Yes, og her skal ballen være tung. Rigtig godt. Indånding op. Og pust ud, twister modsat. Vi tager 2 mere. Den sidder i skabet fra første. Skulder med. Rigtig godt. Flot med tung sæde her, at man ikke kommer til at kompensere i modsatte side af bækkenet. Yes. Og så slutter du næste gang, du er i midten, sænker armene og slapper af. Mega godt.